Og så er det egentlig bare at melde sig til og truppe op den der lørdag, hvor der kommer en stor lastbil og hælder grus ud, og tage en skovl med og hjælpe med at få det placeret ude i vandløbene. Det kan godt give lidt lange arme, ikke også? Men alle sammen de bidrager jo så godt de kan. Og det er en fin oplevelse. I vores lille gruppe her, hvor vi er 340 medlemmer, ikke? Der blev vi jo kontaktet jævnligt af folk, der spørger, skal I snart i gang igen? Fordi vi kunne egentlig godt tænke os at komme ud og lave lidt mere. Så når vi skal annoncere efter 10-12 frivillige, så tager det jo ganske kort tid. Så er der nogen, der har meldt sig til. Så det er jo dejligt, at lystfiskerne de ligesom har fået øje på, at vi ikke bare skal høste, men vi skal også bidrage med at få sået nogle gode forhold, som det gør, at vi kan fange nogle fisk. Det første, man skal gøre sig klar, inden man går i gang med sådan nogle vandløbsarbejde her, det er, hvorfor er det, vi gør det? Og det korte svar, det er, at fordi det er nødvendigt. Og så det andet spørgsmål så, hvorfor er det nødvendigt? Og det er nødvendigt, fordi de vandløb, vi har i dag, de får 80% af alle tilfældene ligger et andet sted, end de lå fra naturens side. Vores vandløb er blevet kanaliseret, de er blevet udrettet, og de ligger ofte et helt andet sted, men i en lige række og en kanal. Og alle de sten og de grus, som istiden efterlod, de lå jo der, hvor vandløbene oprindeligt lå. Så der, hvor vandløbene er nu, det er typisk et sted, som entreprenøren har besluttet sig for, at de gerne vil have et vandløb. Og det er oftest uden store sten og uden grus. Så det, der mangles typisk i vandløbene, det er sådan noget som det her. Det er gydegrus. Og det er det, som ørner og stallingerne, de lægger deres, og laksen for en sags skyld, de lægger deres æg i. Og det her, de små fisk, de skal klækkes. Så det mangles der. Og så mangles der især også noget af det, som jeg sidder på. De store sten her, man kan se dem ned af her, det er nogle, vi har lagt ud. I gamle dage, inden man fik beton, der skulle man bygge fundamenter, og de fundamenter skulle bygges uden beton. Så derfor samler man store sten op. Man tog store sten fra Gravhøje, man tog store sten ud fra de marker, der var. Men især så fandt man der, hvor de var lettest at finde, og det var i vandløbene. Der lå de frit, og man kunne gå og plukke dem. Og i gamle dage, der var der jo vinter, så man kunne faktisk køre langs de her vandløb ved vintertid med deres slæder, og så samler de store sten op. Og alle de store herregårde, der er bygget, alle kirkerne og alle husene, de er enten bygget 100% af store sten, eller også er der et fundament af store sten. Så de store sten var vigtige for byggematerialerne, og man plyndrede rent faktisk næsten alle vandløbene. Så det vi gør i dag med at lægge de her sten ud, det er jo egentlig, at vi bare fører vores vandløb tilbage til en natur, som den var før. Det andet, man så skal snakke om, når man skal lave de her vandløb, det er, jamen, hvordan skal man så restaurere det? Hvad er en naturlig vandløb? Og det eneste, man kan sige, det er, at man kan jo kigge på de der vandløb, hvor man ved, der ikke er restaureret noget. Og det, der er ens for de der vandløbssystemer, hvor man ikke har restaureret, det er, at det er et vejrrod. Det er simpelthen uorden. Der ligger grene ud over vandet. Der er træer, der er væltet. Der ligger sten, hulter til bulter. Og det er det naturlige vandløb. Et naturligt vandløb er ikke en have, den må ikke være friseret. Så til alle dem, der skal lave vandløb, er det utroligt vigtigt, at man tænker på, at et vandløb skal have en uorden. Og så skal man ikke tænke på, vi vil gerne have så mange fisk til at gyde som overhovedet muligt. Vi vil gerne have mange fisk til at gyde, men det er ikke det, der er inputtet. Inputtet, det er, at vi skal sørge for, at det er et så naturligt vandløb som muligt. At der er store sten, som vipstjerten og vandstæren kan sidde på, og der er plads til, at vi kan have nogle fiskehajer, der skal være isfugle, der skal være odder.
Vi skal have en høj grad af biodiversitet. Og det får man altså ved at lave et vandløb så naturligt som muligt, med så meget uorden som muligt. Så hvis man kigger på det fra et lystfiskeperspektiv, kan man sige, at hvis man har et naturligt vandløb, så vil det naturlige vandløb automatisk generere enormt mange fisk. Fordi det første, en fisk den skal have et sted at gyde, men den skal også have nogle steder, den kan gemme sig. Det er derfor, vi skal have store sten, og vi skal have brinker, og vi skal have grene og brink, og vi skal have planter. Men der skal også være rigtig meget mad til de her fisk. Hvis fisken ikke har noget at spise, så vokser de langsomt. Og det langsomt er sådan en ørred, den vokser, inden den smoltificerer. Det længere tid er den i vandløbet, og det mere plads optager den. Så hvis man udgangspunktet er, at en ørred, den smoltificerer, altså trækker ud i vandet, ud i havet, det er, når den er en 13, 15, 17 cm lang. Og før i tiden troede man, at alle fiskene blev smoltificeret i marts-april. Og det har man sidenhen fundet ud af, det gør de ikke. De smoltificerer stort set hele året rundt. Dog med et overvægt der i tidlige forårsmåneder. Så hvis man kan få et yngel, der kommer ud af æggen herfra, til at blive så stor her, i løbet af blot 1 år, så den trækker ud i havet, inden de første nye yngel bliver gydt, så er der plads til dem, og der er heller ikke kannibalisering. Så et fertilt vandløb, hvor der er rigtig meget mad, og rigtig meget mad, det er sådan noget som det her for eksempel. Det er grene. På de her grene, og I kan se, når jeg sidder på den her sten, dem kalder vi faktisk også grenopsamler, ikke? Der blev de her grene fanget, og ind under barken på sådan noget gren her, der sidder der oftest en masse små insekter. Tanglopper og slørevinger og døgnfluer. Og det er fiskemad. Og det er også mad for vores vandstær, og det er også mad for vores vipstjær. Så mad er utrolig vigtigt. Så man skal egentlig ikke tænke på, hvor mange gydninger man har, hvor mange fisk, der kommer op i gyden, men hvor mange ørred, der kan komme ud i havet den vej. Eksempelvis kan man sige, skjul, det er tit noget, man har fuldstændig overset. Hvis man har et blankt vandløb, og det vandløb, det ser sådan ud, det er bare ren sand eller ren grus, så kan der stå én fisk. Hvis der ligger en sten ude i vandløbet, så kan der være en fisk på den side, og på den side, og foran og bagved, så kan der være 4. Hvis der ligger en stor gren ude i vandløbet, nu tager jeg en stor en, jeg sidder med her, ordentlig mobbedreng, den er her, så er der et stort stykke vådt, dødt ved her, ikke? Altså udover, I kan se, der sidder en masse insekter på her, ikke? Slørevinger og vorfluer, og der er også nogle husbygninger, der er masser af tanglopper, ikke? Udover det mad, så er det også skjul. Når så er det et træstykke her, det ligger nede på bunden, så kan ørrene gemme sig bagved og nedenunder og på siden af. Og det samme gør sig også gældende med planterne. Hvad er det for nogle planter, vi har? Er der vandranunkel. I de vandranunkel, der sidder der også en masse insekter. Men under de her vandranunkel er der tit sådan en lille smule bare vand, og derunder, der kan de her fisk gemme sig. Så der er masser af skjul, der er masser af mad, og der er en meget høj grad af output på de her fisk. Så kan man så spørge sig selv som lystfisker, jamen hvor meget hjælper det så? Kunne det her vandløb i princippet ikke klare sig selv og levere lige så mange fisk, som hvis vi holdt vores fingre fra det her? Svaret er, det kan vi det ikke. Det tager lang tid, inden at vandløbet det bliver naturligt. Gerne en istid eller 2 mere, inden det ser rigtigt ud. Men når vi tilfører sten og grus her, så har vi jo alle de her forudsætninger, som der var fra naturens side, inden vi begyndte at kultivere vores vandløb. Så eksemplet her ved Gibå, lige præcis det sted her, ikke? Inden det blev restaureret, der var der måske 5 eller 6 skydninger på en stræk på 200 meter. Og efter vi fik lagt gydegrus ud, det var kommunen, der gjorde det, men vi lagde nogle store sten ud, så var der 38 gydninger på selv samme strækning. Og øretætheden er blevet bare gået den vej opad her. I Gibå, det er en lille vandløb, den er kun 12 km lang, og med tilløb, så er den en lille smule mere, men ikke ret meget. Der var der for 2 år siden 470 skydninger i sådan et lille vandløb. Det er helt enormt, og det var der slet ikke før, at der begyndte at blive lagt grus ud, og der begyndte at restaurere. Et andet eksempel er, at man tror jo altid, at det kun er grus, der ligger ud, ikke? Men eksempelvis har vi også prøvet at have et vandløb, hvor der kun er grus, og se om der kommer nogle gydninger, og der kommer fint med gydninger. Men når vi går ud og elfisker på det efterfølgende, så kan vi se, jamen der var faktisk okay fisk. Der var måske 150 fisk,
på en strækning af 100 meter. Det er faktisk okay, og det er det, man kalder målsætningsopfyldelse. Men vi har også prøvet at have et fuldstændig identisk stræk i noget, der hed Spørringå, hvor der var lagt grus ud, og der var masser af gydninger. Så blev der lagt store sten ud, ligesom vi har til læg her, ikke? Som giver en dynamik i vandløbet. Og året efter, så var der 3 gange så mange ørreder. Så det er typisk bitte små ting, man kan gøre, for at man kan forbedre et vandløb. Et andet eksempel er, at hvis man har et vandløb, hvor der er få vandplanter, så kan man udplante nogle vandranunkler, som giver en høj grad af insektliv, også om vinteren. Sådan en vandranunkel, den har faktisk 10% af sine biomasser om vinteren også. Så når man går langs et sundt, naturligt vandløb om vinteren med sne på brinken, så kan man kigge ud i bækken og se de grønneste, smukkeste vandplanter, der står dernede. Og det er fiskemad, der er dernede, og de er også skjulte fiskemad. Så man kan roligt sige, at alt det, som lystfiskerne har lavet her, hvor sigtet har været at lave et sundt vandløb, det har givet rigtig mange fisk. Også selvom som sigtet udelukkende var at lave et flot vandløb, som har en høj biodiversitet, så kommer fiskene helt automatisk. En anden ting er, det er, at lystfiskerne har jo gennem årene også ændret sig fra at være en folkefærd, som tog ud for at fange fisk og putte dem i poser og tage dem med hjem og putte dem i fryseren. Hvor det handler om at fange så mange og så store fisk som overhovedet muligt. Det handler stadigvæk om at fange store, flotte fisk, og det handler også om, at det er dejligt at fange mange fisk. Men det handler i lige så høj grad også om, at når man udfisker, at man skal have en høj naturoplevelse. Altså, som lystfisker, hvor vi har lavet de her ting, har vi også et ansvar over for det øvrige samfund, at det, der kommer ud af alle de her anstrengelser, ikke bare skal være til gavn for os lystfiskere, det skal være til gavn for naturen. Lystfiskerne, de kan jo, dem der skulle have lyst til sådan noget her, de har jo rig mulighed for at komme i gang med det. I alle lystfiskforeninger har man sikkert en vandplejeudvalg, men det findes også rundt omkring nogle Facebook-grupper og nogle vandløbsgrupper, som man kan melde sig til. På Fyn og Sjælland har man grusbanderne, i Vestjylland har man spidserne, og her i Østjylland, Aarhusområdet, har vi det, der hedder vandstjernerne. Og der er masser af dem rundt omkring, så det er bare at komme i gang. Typisk kan man sige, at man har nogen, der kan det med kontorarbejde. Det er dem, der sørger for at have kontakten til lodsejerne. Det er dem, der har kontakten til kommunen og få det miljøgodkendt, sådan at man følger lovgivningen, man ikke bare hælder grus ud i stedet, hvor man ikke må. Og så er det egentlig bare at melde sig til og truppe op den der lørdag, hvor der kommer en stor lastbil og hælder grus ud, og tage en skovl med og hjælpe med at få det placeret ude i vandløbene. Det kan godt give lidt lange arme, ikke også? Men alle sammen de bidrager jo så godt de kan. Og det er en fin oplevelse. I vores lille gruppe her, hvor vi er 340 medlemmer, ikke? Der blev vi jo kontaktet jævnligt af folk, der spørger, skal I snart i gang igen? Fordi vi kunne egentlig godt tænke os at komme ud og lave lidt mere. Så når vi skal annoncere efter 10-12 frivillige, så tager det jo ganske kort tid. Så er der nogen, der har meldt sig til. Så det er jo dejligt, at lystfiskerne de ligesom har fået øje på, at vi ikke bare skal høste, men vi skal også bidrage med at få sået nogle gode forhold, som det gør, at vi kan fange nogle fisk.